Jannik Vestergaard har pådraget sig et brud i sin ene fod og er nu ude på ubestemt tid, skriver Gladbach. Landsholdsspilleren Jannik Vestergaard kommer formentlig til at misse en stor del af Gladbachs resterende sæson, og stopper ren kommer lidt givet heller ikke med i Danmarks testkampe mod Chile og Panama i marts. Vestergaard har således pådraget sig et brud i sin ene fod, bekræftede Gladbach søndag på sin hjemmeside, hvor man samtidig meldte danskeren ude på indtil videre ubestemt tid. Landstræner Åge Hareide udtager tirsdag sit hold til kampene mod Panama og Chile, og det bliver formentlig også uden Brentfords Andreas Bjelland, der lørdag blev meldt af seneskadet af sin klub.